Om et øjeblik handler det om amyotrofisk lateral sklerose, sygdommen, der ikke kan helbredes. Den faste forbindelse over Øresund bliver bygget. Flere års politisk ballade slutter nemlig, når den svenske regering i morgen siger ja til broen og tunnelen. Danmark og Sverige snart landfaste. Se nyhederne i aften kl. 22. Og i sportsnyhederne lige bagefter har vi et interview med Brian Laudrup, der i dag i Skotland fortalte, hvorfor han skrev kontrakt med Glasgow Rangers. På gensyn. Det sidder udenom trusserne, og det beskytter trusserne mod, at man for eksempel skulle bløde igennem, ikke? Always Ultra Plus har den specielle Dry Weave-overflade, som også dækker vingerne for ekstra beskyttelse i siderne. Som regel, hvis der man har sådan et par nye trusser, så tager man ikke dem på, hva'? Man tager altid de gamle, de mest slidte og sådan noget. Det behøver man ikke mere. Med almindelige bind kan du risikere at bløde igennem i siderne. Derfor har Always Ultra Plus vinger for at give ekstra beskyttelse i siderne, og Dry Weave-overfladen giver dig en renere og mere tør fornemmelse. Man lægger simpelthen bare ikke mærke til det. Always Ultra Plus med vinger for ekstra beskyttelse i siderne, en mere tør beskyttelse, en renere fornemmelse. Sunquick, den naturligste ting i verden. Jeg har søgt den perfekte mascara og fundet Volumizim fra Perfektion. Den giver mig tættere vipper øjeblikkeligt. Volumizim mascara, en nyskabelse for L'Oréal's laboratorier. Den specielt udviklede børste skiller vipperne ad og dækker dem med mascara tilsat vitaminer. Det giver ekstra fylde, stærkere, tættere og blødere øjenvipper, der ikke klipper sammen. For mig er det bare perfekt. Volumizim mascara for L'Oréal Perfection. Den perfekte make-up med plejende effekt. Du kan også få Always i tre varianter i almindelig tykkelse med samme unikke Dry Weave-overflade som de tynde Always Ultra. Så med Always kan du altid få en mere tør beskyttelse og en renere fornemmelse. Den nye Clearasil Tonic Flaske er blevet 50% større til samme pris, så nu får du 50% mere og sparer penge. Knud, hvor jeg har skønt! Det kan være svært at finde ud af, hvad en ny bolig må koste. Noget er simpelthen for billigt. Og her har vi så en af husets fem bestvendte stuer. Andet er for dyrt. Knud, hvor jeg har skønt! Skat, det er lige os! Kan du ikke se det? Med forhåndsgodkendelse fra BRF Kredit kan de få besked om, hvor meget de kan forvente at låne til en ny bolig, allerede inden de bevæger dem ud på boligmarkedet. Nej, Knud, hvor jeg har altså bare stort! Så skal jeg vise dem husets tennisbane, der ligger lige... Ring til BRF Kredit. Eller kontakt nærmeste EDC-maler. Her er det nye flydende vaskemiddel, der slår gammeldagspulver og vasker ekstra rent. Her er ny flydende Ariel Ultra. Hold nu op. Det perfekte vaskemiddel findes ikke. Selv mit vaskepulver kunne ikke få det her bolognese-sovs af. Så jeg tager ved med, at dit flydende stads ikke kan gøre det bedre. Fint, vi vædder. Du kan endda stryge pletten ind. Du bad selv om det. Nu sidder den rigtig fast. Ikke hvis du bruger ny flydende Ariel med ekstra vaskekraft mod indgroede pletter. Så lidt. Er det her skjult kamera? Nej, her er to indstrøgne bolognese-pletter. Først forbehandler du med Ariel, og så lægger du resten ind i maskinen. Med den ekstra vaskekraft trækker ny Ariel den indgroede plet bedre ud end gammeldags pulver. Jeg er bange for, at du vinder, men det gør jeg også. Den indgroede plet er helt væk. Skal det være ekstra rent, så skal det være ny Ariel. Omkring 75 mennesker får hvert år stillet diagnosen ALS, amyotrofisk lateral sklerose, og for dem findes der ingen helbredelse. Her kan de møde to mænd, der er ramt af ALS, samt enken efter den professionelle fodboldspiller Kim Sander, der døde af sygdommen som 35-årig. Mange er måske bange for at dø